Så er der under en uge til Hellerun, eller Danmarks hårdeste døgn, som vi også ynder at kalde det. Fordi det er egentlig det, det går ud på. Lave Danmarks hårdeste døgn, uanset hvad man sammenligner med. 24 timer, hvor vi giver den maks gas, hvor folk skal være stærke, de skal være hurtige, de skal have udholdenhed, de skal have mod. Og så håber vi også på, at der kommer godt kammeratskab. Jeg glæder mig helt vildt, og det er jeg ikke enig om, fordi jeg står absolut ikke alene bag det her. I år er vi 18 hjælpere, der har forskellige funktioner, lige fra at optage video, til at tage billeder, til at sørge for mad, til at sørge for resultater, og til at være sikkerhed på forskellige discipliner, og så selvfølgelig de knaldhårde kontrollanter. I år er det fedt, at der har været så stor opbakning også fra sponsorer, sådan at vi kan lave nogle fede præmier til deltagerne. Der bliver både noget tøj, der bliver noget træningsudstyr, der bliver nogle oplevelser, og så er der også noget, der har sponsoreret, sådan at vi kan lave nogle federe event, hvor vi har noget grej, der ikke lige er set før. Så vi er max klar. Og det håber jeg også, deltagerne er. Jeg har været i korrespondance med flere af dem. Desværre er der også faldet nogen fra de sidste par dage, men sådan er det. Når man sætter overlæggeren højt, er der også nogen, der ikke vil med over. Så i skrivende stund tror jeg, vi er 32 deltagere. Og det er faktisk flere, end vi skal bruge, for vi skal kun bruge 25. Så efter 8 konkurrencer skal vi ned på 25 deltagere. I år har vi lavet noget nyt, nemlig således, at der er åben for tilskuere. Det var også det allerførste år, men vi har haft et par år her uden tilskuere. Det giver selvfølgelig lidt bøvl med tilskuere, men det giver selvfølgelig også, at deltagerne får meget mere opbakning. Så hvis der er nogle familie eller venner eller noget, der vil ud og følge deres deltagere, så skal de være velkomne her i Kolding den 24. og 25. Igen i år, der kører vi nogle hemmelige natdiscipliner. Vi kalder dem Wiley X Challenge, ligesom sidste år. I år har vi bare lige dobbelt dem op, fordi det var en god succes sidste år, og det lykkedes også at holde dem hemmelige sidste år. Så derfor dobler vi dem op. Årsagen til, at vi holder det hemmeligt, det er, at så kan vi faktisk give den lidt mere gas, når vi ikke skal gå til regnskab for, hvorfor gør I det? Er det ikke lidt skørt? Er det nu helt forsvarligt? Det er helt forsvarligt, bedømmer vi selv. Det kommer til at kratte lidt i huden, men der kommer ikke nogen varer i men af det, og det bliver rigtig god lir. Så der bliver nogle rigtig gode røverhistorier, I kan bare ikke komme til at fortælle dem, men glæd jer.